Så motion har aldrig skadet nogen. Så kom ud af din comfort zone og op ned for din dovenskabstron. Og kron dig selv med selvtiltroen. Af fred med støtter op med kongekron. Fordi du er vigtig for nation. Bliv en del af smuk generation. Og få lige så meget power som sol. Lad min hånd, min ven, alt bliver godt igen. Mærk dit hjerte grineri på livsenergi. Smuk den op, styrk din krop, byg dig op med fedt. Man kommer udenfor, eller man løber ind i rundt i en stor eller en mindre gymnastiksal. Det er ikke selv sjovt, og det er sjovere, hvis man er flere børn sammen, og specielt hvis man er med sin klasse, med sine klassekammerater. Så er det klart, så er det nemmere at få hinanden med rundt og motivere hinanden. Nu fortsætter I bare, som I altid har gjort, med glæde og masser af kraft i krop og sjæl, ikke? Som I nu kan gøre. Vil I med ud og vinke derude? Det er ret hyggeligt.